Hej, jeg vil gerne vise dig vores nye udstillingshus her i Hinnerup. Der er 3 ting, jeg gerne vil fokusere på. Den første ting er stregerne og arkitekturen i huset, som er inspireret efter Funkis og Bauhaus-arkitekturerne. Den næste ting, jeg gerne vil fremhæve, er detaljerne i huset. Her tænker jeg på rundingen her, som går igen inde i huset. Jeg tænker på den overdækkede terrasse. Jeg tænker på en lang række andre ting, som vi viser inde i huset. Og sidst vil jeg gerne fremhæve, at huset er bygget efter den nye bygningsklasse 2020. Det er et af de allerførste huse, der er bygget efter det nye super lavenergireglement. Værsgo at komme indenfor. Det første, man oplever, når man træder ind i huset, er det smukke kig hele vejen igennem huset. Huset er på 172 kvadratmeter og bygget elegant ind i det skrånende terræn. Nu vil jeg give dig en rundtur igennem hele huset. Benébungalowen er gennemført enkel og stilren. Husets hjerte er køkkenalrummet med tilhørende stue og overdækket terrasse. Ved indgangspartiet er der en forældreafdeling med skabsgang, bad og soveværelse. I husets nordside finder du 2 børneværelser med bad og et kontor. Det 36 kvadratmeter store køkkenalrum i midten af huset har lysindfald fra syd og vest. En sjældent set detalje er akustiklofterne, de såkaldte pistollofter, som giver en dejlig akustik i rummet. Vi har monteret dem med lysbånd hele vejen rundt, som giver et blødt og nænsomt lys. I den sydvendte stue på 28 kvadratmeter er der et skønt lysindfald og masser af plads til, at hele familien kan boltre sig. Den overdækkede terrasse på næsten 20 kvadratmeter sikrer familien et helt fantastisk uderum. Det er stedet at være, når solen står alt for højt på himlen, eller når duggen falder. Det er også den, der gør, at solens lys ind i boligen bliver begrænset, så der ikke bliver alt for varmt. I forældreafdelingen er der et dejligt soveværelse med elegant hjørnevindue, en stor skabsgang og badeværelse. Her i forældreafdelingen har vi et badeværelse med en lækker detalje i det. Rundingen fra indgangspartiet går igen inde i brusenichen. Mange huse er bygget med små glughuller i nordsiden, fordi solen ikke giver så meget varme her. Men i Benébungalowen finder du store vinduer, som for eksempel giver et godt lys i kontoret. Og i de 2 værelser med tilhørende bad er der også masser af lys udefra. Huset opvarmes af jordvarme og er så isoleret og tæt, at varmeregningen næsten ikke er til at få øje på. Der er mange huse, der koster 10.000 eller 20.000 eller mere at varme op. Det her hus koster 3.000 om året til jordvarmeanlæg, til køling, og det er ikke noget, vi finder på. Vi har dokumenteret det med energiberegningen. Huset er meget tæt, så der er selvfølgelig ventilation i hele huset, som forsyner rummene med frisk luft. Om sommeren kører vi kølet vand fra jordvarmeanlægget rundt i et rørsystem i loftet. Det koster næsten ingenting. Det giver en behagelig rumtemperatur og et godt indeklima. Med denne Benébungalow får du en bundsolid og tidløs arkitektur, krydret med noget af det ypperste inden for lavenergi.